Mathilde, det blev en lidt anderledes sommer, end du og nok mange andre havde håbet og regnet med. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad du brugte din sommerferie for? Jo, jeg valgte at tage på en Røde Kors sommerlejr for udsatte børn, for sådan bare at lave noget helt andet. Og det er jo ellers ikke noget, vi har sådan mulighed for at bruge vores sommer på. Det er der, vi normalt har rigtig travlt med svømningen, så det blev der lige plads til nu, når det blev en anderledes sommer. Og hvad betyder det for dig at lave noget frivilligt arbejde på sådan en sommercamp, hvor der er nogen, der rigtig meget har brug for det? Altså, jeg vil sige, sådan, det var en helt vild oplevelse at se nogle børn, som normalt ikke har særlig meget plads til at være børn, eller nogle andre ting, de tumler med i hverdagen, at de sådan blomstrede op i løbet af en uge og bare havde en mega fed ferie, og sådan, at gøre en forskel på den måde, det betyder bare vildt meget. Og sådan helt i praksis, Mathilde, hvad lavede du på den sommerlejr? Hvad lavede jeg ikke på den sommerlejr? Nej. Altså, vi havde et tidsrejsetema, så hver dag var en masse tidsrejseaktiviteter, en masse udklædninger, ja, bare sjov blad. Så var der lidt sommerferie efterfølgende, ja. Og I er så småt startet op med træningen igen her på NCC. Ja. Hvad lægger du og træner mod lige nu? Jamen lige nu træner jeg jo reelt mod Danish Open til marts, og jeg knokler med en masse tekniske ting, som corona har givet os plads til at arbejde med. Altså, jeg har fået mulighed for at gå ind og ændre nogle ting, som vi ellers ikke går ind og laver større tekniske ændringer, fordi hvad nu hvis man så lige får nogle dårlige stævner? Nu er der ikke nogen stævner, så derfor så har jeg ligesom mulighed for bare at arbejde med en masse tekniske ting. Og er det let nok at holde motivationen over det, sådan at sige? Ja, altså for mig er det. Jeg tror sådan generelt, så går motivationen jo op og ned, og der er nogen, som virkelig har brug for at komme ud og race for at være motiveret, men jeg sådan nyder, hvad svømning gør for mig i hverdagen, og den glæde, som jeg henter ud af det, det er egentlig det, der holder mig motiveret. Vi håber i hvert fald, Mathilde, snart at se jer til nogle konkurrencer igen. Ja, jeg glæder mig også.